Vi er nu klar til den tredje bibeltime her ud fra Galaterbrevet. Og hvis vi lige starter med at ridse op, hvor vi er henne, vi er nået til kapitel 4 i Galaterbrevet. Og vi har hørt om, hvordan Paulus i starten af Galaterbrevet har sat fokus på hans autoritet i de ord, han taler. Har lagt vægt på, at det ord, han taler, ikke er et menneskeværk, men er en guddommelig åbenbaring. Og vi har sammen med Galaterne lade os udfordre af det, hvad vil det sige, at Bibelen, det brev, vi er sammen om, og resten af Bibelen er Guds ord. At der er en sandhed. Så vi i går, slutningen af kapitel 2 og kapitel 3, på, hvordan Paulus så forsøger at forklare, hvad er det for et evangelium? Hvad er det for en sandhed, vi har? En sandhed, der handler om, at det ikke afhænger af mig og mine gerninger, men at jeg må sætte lid til Kristus, og dermed få lov til at stå retfærdig over for Gud. Så kommer vi i dag til kapitel 4, og det er også derfor, vi skal synge den her sang, inden jeg kan på, Guds barn er. Det er sådan en fantastisk glædessang, Guds barn er. Og den sætning kommer enormt mange gange, og det er netop det, vi skal være sammen om i dag. Det at være barn af Gud, hvad vil det egentlig sige? Vi skal starte med at læse de første 7 vers i kapitel 4 sammen, hvor Paulus skriver sådan her. Hvad jeg mener er, så længe en arving er umyndig, adskiller han sig ikke fra en træl, skønt han er herre over alt. Han står under formynder og forvalter indtil den tid, hans far forud fastsat. På samme måde med os, for vi var umyndige, træder vi under verdens magter. Men da tidens fylde kom, sendte Gud sin søn, født af en kvinde, født under loven, for at han skulle løskøbe dem, der var under loven, for at vi skulle få barn. Fordi I er børn, har Gud sendt sin søns ånd i vores hjerter, og den råber, Abba, Fader. Så er du da ikke længere træl, men barn, og er du barn, har Gud også gjort dig til arving. Vi vil starte med at bede sammen. Jeg himmelske almægtige far, tak for den her dag. Tak fordi du er her til stede lige nu. Gud, jeg beder om, at du vil åbne dit ord for os, så vi må møde dig, så vi kan lære dig bedre at kende. Gud, vi har brug for, at du handler, at du viser os, og du forandrer os. Vi beder om, at du gør os den her. Der er heldig med dit navn fra. For at være helt ærlig, så har jeg glædet mig rigtig meget til den her bibeltime. Faktisk har jeg glædet mig lidt mere end til de andre. Fordi det her kapitel, vi skal være sammen om, er et kapitel, som jeg bare finder helt vildt meget tryghed og hvile og ro i som kristen. Det er et kapitel, som jeg må vende tilbage til det billede, Paulus her taler om. Det med at være barn af Gud. Jeg synes, det er helt fantastisk, og derfor har jeg bare glædet mig til, at vi sammen skulle få lov til at høre de her ord, og få lov til at tage imod dem endnu en gang. Se, Paulus, han er egentlig på mange måder, synes jeg, en rigtig dygtig formidler. Han har skrevet alle de her breve, og vi så i går, hvordan han prøvede at referere os til Abraham og sige, hvordan er det nu, vi møder Abraham i Det Gamle Testamente. Han går også videre og begynder at sige, at han bruger et billede omkring et testamente. Han prøver at få de her galater til at forstå det, der er på spil. Og i dag så går han igen og prøver at sige, at jeg prøver at få sat et billede på og sagt, hvad er det her handler om? Hvad er det, der er på spil? Jo, hvad er det, han mener? Og han starter med at sige, at der findes børn, og der findes trælle, eller det gjorde der i hvert fald på den tid, hvor Paulus skriver. Umiddelbart så kender vi ikke den situation, at der er nogen, der er træller, at der er nogen, der er trælle. Og så siger han til at starte med noget meget interessant, at egentlig så kan man jo ikke se forskel nødvendigvis på ham, der er træl, og på ham, der er arving. Typisk så vil det være sådan, at en arving først var sat til på et bestemt tidspunkt og kunne arve de ting, der er. Og derfor så lever de på mange måder trællen og arvingen under samme vilkår. Og jeg kan lige være med bare lige at nævne, at det er jo faktisk også, hvis vi tænker, det er lidt det, vi møder i
lignelsen om den fortabte søn i Lukas 15, hvor vi også har den her søn, den ældste søn. Han vil nok ikke sige, at han er ligesom 30, men vi får et indblik i, at han har gået der og ikke kunne forstå, eller han har gået der og tænkt, at han skulle fortjene sin fars kærlighed, at han skulle kæmpe for, og at han intet havde fået igen af faren. Og så er det faren siger, jamen har du ikke forstået, at alt er dit? Det er ikke altid til at se forskellen på at være arving eller træd. Men det der er, det er, når man er arving, så er alt det, som vi måske endnu ikke har fået, allerede vores alligevel. Og det er også noget af det, som er på spil her for Paulus. Så kommer nogle vers, som man næsten kan kalde det juleevangeliet her midt i sommermåneder. Hvis vi prøver at høre der fra vers 4. Men da tidens fylde kom, sendte Gud sin søn, født af en kvinde, født under loven, for at han skulle løskøbe dem, der var under loven, for at vi skulle få barnekår. Og så fortsætter, hvis man faktisk går det lidt efter, så Paulus han ridser hele evangeliet op. Han starter med jul, kommer også omkring påske med, at Jesus skulle løskøbe os fra loven. Og så går han videre og taler om, at vi får Guds ånd, vi kan høre pinsens budskab, der er der. Og til sidst taler han om, at vi er arvinger, vi faktisk hører, at evigheden også spiller med i det her. Og der synes jeg bare, at vi ser igen, at Paulus, han formår virkelig at komme ind til kernen, og her beskrive vores virkelighed. At Jesus blev født, julens budskab. Han løskøbte os, påskens budskab. Vi har fået Guds ånd, pinsens budskab. Og vi er ikke længere trætte, vi er børn og dermed arvinger. Vi kan se evigheden for os, løftet om evigheden sammen med Gud. Det får vi alt sammen ind på ganske kort tid her i starten af kapitel 4. Jeg synes bare sådan, det er en fantastisk måde også at se det store perspektiv i Bibelens budskab. At det hele hænger sammen. At der er en rød tråd her. Og så skal vi stoppe lidt op for det, han siger i vers 5. For at Jesus han skulle løskøbe dem, der var under loven. For at vi skulle få barnekår. Børn af Gud. Der er sådan et eller andet forunderligt og mærkeligt og uforståeligt i det udtryk. Børn af Gud. Vi har hørt om, sat ord på os de tidligere dage, at menneskets relation til Gud er fuldstændig ødelagt. At syndefaldet har medført, at vi står skyldige over for Gud og under hans retfærdige, fortjente dom. Og lige pludselig, så kan Paulus begynde at tale om barnekår. Noget af det mest intime, nære relation, vi kender som mennesker. Hvordan i alverden er det kan hænge sammen? Hvad er det, der er på spil? Som I måske har opdaget nogle af jer, så har jeg min kone og min søn med herovre på ferie. Og en af grundene til, at det her kapitel er blevet rigtig stærkt for mig, det er også, at jeg har fået lov til at blive far for 1,5 år siden. Og det er ikke fordi, jeg sådan skal blive sådan enormt stolt far her, der skal stå og prale med muligt. Men det har fået mig til at indse nogle ting omkring det her kapitel. Det at blive far og få en søn, har fået øjnene op for noget af det, som Paulus har prøvet at beskrive. Den her relation mellem barn og far, som er noget helt unikt. Det er faktisk den, der får lov til at have til Gud. Gud, han er ikke sådan en fjern, stor, hvad kan man sige, utilnærmelig størrelse, som i sin almagt og vælde er langt væk fra mig, og blot sørger for, at verden går sin gang. Han er min far. Der er nærhed. Der er noget, der kommer helt tæt på her. Og så er der også en pointe i det her. Det er faktisk, at i de ord her, Paulus bruger, der taler han ikke bare om en barneret. Han prøver ikke bare at forklare det, vi skal se på lidt senere, at det er sådan, at vi har ret til noget som børn af Gud. Han prøver også at sætte ord på, at der er et barnesind, vi må få over for Gud. Det handler ikke bare om, at jeg får ret til nogle ting.
men også om, at jeg må få lov til med barnes sind at komme til Gud. Komme som et barn. Og det er jo på en eller anden måde faktisk ikke særlig opmuntrende at skulle se sig selv som et barn. For når jeg ser på min søn, så er han på mange måder, ja, han forstår ikke så meget. Han kan ikke så meget selv. Og jeg synes også, at han ofte faktisk er ret urimelig i sin krav til mig. Men måske er det egentlig også meget sigende omkring mig og Gud. Jeg tror egentlig på mange måder, at jeg kan se mig selv stå der som min søn, der prøver at få fat i bolden, der ligger 2 meter væk. Og jeg ved, at han kan bare lige kravle over. Men han står bare og råber. Far, kom nu! Og lyden bliver jo bare væk, fordi far, jeg kan se, du er der. Kom og hjælp mig. Og jeg må nok ikke nogle gange, så tror jeg også, det er sådan. Jeg sidder der, og der er måske noget, det er måske slet ikke så slemt, men jeg sidder bare og brokker mig. Og siger, Gud, kom nu! Gør det nu for mig! Og jeg tror nogle gange, så gør Gud det ikke. Man kan godt se, Simon, det er faktisk slet ikke det, du har brug for. Men jeg får lov til at være sådan over for Gud. Jeg får lov til at have et barnesind over for Gud, og komme til ham under alle ting. Komme til ham med alt, og komme til ham som min far. Og nogle gange, så vil jeg nok også få lov at mærke og opleve, at han hjælper. Og nogle gange tror jeg også, at jeg får lov til at opleve, at han sidder ligesom mig og tænker, den kan jeg godt klare selv, den her. Kom nu, du kan godt selv. Der er noget helt fantastisk i det her med Gud som vores far. Paulus bruger det her begreb også, at vi har fået Gud har sendt sin søns ånd i vores hjerter, og den råber, Abba, Fader. Igen her, der kommer vi ind omkring, at det her det er et barnesind. Abba, Fader. Hvis man sådan skulle oversætte det til sådan helt hverdagssprog, så kunne det være sådan en farmand. Farmand. Det er sådan, vi får lov til at komme til Gud og sige, farmand, jeg har brug for dig. Jeg har brug for dig, for jeg kan ikke selv. Jeg kan ikke overskue tingene selv. Farmand, det er sådan, at vi får lov til at komme til Gud. Den Gud, som har al magt. Den Gud, som skabte alting. Den Gud, som sendte sin søn, for at vi kan få fællesskab med ham, har nu givet os sin ånd, og vi får lov til at komme til ham og sige, den nærhed, der ligger i det her billede, er helt uforståelig på mange måder, men det er vores virkelighed som kristne. Vi kan være børn af Gud. Gud som den almægtige, Gud som har skabt alting, er også min far. Så må jeg erkende, at i går aftes, da jeg lagde mig til at sove, så kunne jeg ikke rigtig falde i søvn. Der var noget, som begyndte at rumstere. Fordi hver aften, når jeg putter min søn, så synger jeg ingen er så trygge far, mest bare det første vers, nogle gange lidt flere. Men det er en sang, som jeg synes er helt fantastisk. Ingen er så tryg i far, som Guds lille børneskare. Og det er en helt fantastisk sang omkring den vilje og tryghed, det giver at være barn af Gud. Men samtidig så rummer det bare også en hård og barsk virkelighed. For et år siden, der var jeg til begravelse. Men det var ikke ved en af mine gamle bedsteforældre, som havde levet langt og velsignet liv. Men det var hos nogle af vores venner, som havde oplevet at føde et barn så meget for tidligt, at barnet ikke overlevede fødslen. Og vi må derfor begrave lille Alfred. Og der var bare, inde i kirken sidder vi så der med den lille kiste og synger, ingen er så tryg i far. Og på en eller anden måde så klinger det med. Det klinger med nu, når jeg synger sangen, når jeg hører det. Fordi det er jo den anden virkelighed af det her billede. Det er, at vi kan møde ting i vores liv, hvor vi står og siger, kan det virkelig passe, Gud, at du, som er vores far, lader de her ting ske? Kan jeg virkelig holde fast i, Gud, at du også elskede lille Alfred som dit barn,
når han aldrig fik lov til at leve. Så tror jeg, der er en hel masse ting, vi kan møde som mennesker, der kan gøre det rigtig, rigtig svært at holde fast og glædes over, at Gud er vores far, for vi oplever ham i perioder som fraværende, som ligeglade. Jeg har ikke svaret på det her. Jeg kan kun glæde mig over lige nu, at de venner, vi var til begravelse ved deres søn for et år siden, nu venter sig et nyt barn. Og det glæder mig så over og beder til, at det går godt. Men stadig har jeg svært ved at forstå, at den Gud, som jeg får lov til at komme til som min far, og farmanden af de her ting, sker i mit eget liv og i andres liv. Men på en eller anden måde, så finder jeg ro i og hvile i, at det er barnets vilkår. Barnets vilkår er, at jeg kommer i situationer, hvor jeg må sige, jeg fatter ikke. Jeg fatter ikke, det sker. Jeg fatter ikke, du ikke griber ind, far. Men jeg får lov til som barnet bare at sige, jeg kommer til dig alligevel, på trods. Fordi jeg tror på, at du er ham, som har det store overblik. Og fordi jeg ved og vil hvile i, at du på trods af alt, hvad der kan møde mig, elsker mig som dit eget barn. Og så er der en lille ting i det her. Det er netop, at barnebilledet indeholder også håbet om, at der er noget bedre i vente for mig og for alle andre Guds børn. Ja. Hvis vi ser på det billede, Paulus her forsøger at vise os, så er det jo netop og ligger meget i forlængelse af det, vi så på i går. At en træd, hvad er virkeligheden for en træd? Jo, det er, at træden er kun noget værd, så længe at han eller hun udfører det, han eller hun skal. Så kan man få det, man har fortjent, men man skal arbejde sig til det. Og Paulus siger her, det er ikke det, der er vores virkelighed. Nej, vores virkelighed er, at vi er børn. Og et barn er jo netop noget i kraft af, i kraft af hvad? I hvert fald ikke noget, som barnet har gjort sig fortjent til. Min søn har aldrig nogensinde sørget for, at han blev min søn. Men det er han, og det vil han altid være. Det kan der ikke ændres på. Et barn er født ind i et forhold. Jeg kommer sådan til at tænke på, hvis jeg skal prøve at... Jeg kommer sådan til at tænke på et billede, som... Nu handler vi i Føtex, der ligger ikke sagt, hvor vi bor, og de har hele tiden sådan nogle guldmærker, man kan samle på. Der kan man få en lille rabat. Og så kommer jeg til at tænke på, at det er måske lidt sådan, at det der med at være træd, det man hele tiden skal gøre sig fortjent til at få nogle ting. Man skal samle ind, man skal samle på de her guldmærker, så man kan blive fortjent til at klare sig, som kan blive fortjent til at få de ting, man skal have. Et barn har ikke brug for det. Et barn har ikke brug for at samle ind og gøre sig fortjent, men er barn. Ikke i kraft af noget, som kan præsteres. Så er der jo lidt et problem her. Fordi jeg er en født Guds barn. Det har vi også set på. Vi har set, at menneskets situation er, at vi er ikke Guds børn af fødsel. Men vi fødes i oprør mod Gud. Derfor er det også vigtigt for Paulus at understrege, at det er fordi Jesus har løskøbt os, at vi kan få barnekår. Det er en gave, vi får. Vi får barnekår på grund af det, Jesus har gjort for os. Og så er det, at vi får lov til at stå i den her relation. Ikke at vi gør os fortjent til noget, men får lov til at stå der og modtage som barnet, der intet har gjort, men dog kan modtage alt og altid vil være barn af Gud. På samme måde er det, så længe vi stoler på Jesus, så længe vi sætter vores lid til ham, jamen så står vi som børn af Gud. Ja. Det sidste, vi skal se på, inden vi skal tale kort sammen, det er en dimension af det her med at være barn af Gud, som faktisk først fik øjnene op for nylig.
Jeg har altid sådan tænkt, at netop det her med at være barn af Gud, det er jo fantastisk, fordi at Gud ikke længere er fjern. Han er nær. Han er min far. Han har omsorg for mig. Han elsker mig. Men der ligger jo faktisk også noget andet i at være barn af Gud. Og det er det, Paulus slutter med i vers 7. Og er du barn, har Gud også gjort dig til arving. Trælen kan aldrig blive en arving. Trælen skal bare gøre sig fortjent arbejde. Men barnet står og er arving. Og det er jeg også blevet. Jeg er blevet barn af Gud, jeg er blevet arving af Gud. Og det er også de ord, vi hører, når vi bærer de små børn op. De bliver døbt. Så får vi lov til at høre, hvordan vi tror på, at det, der sker her, er, at de får det evige liv. Tænk, det lille barn bliver gjort lige der i dåben til arving, til det evige liv, som barnet aldrig i sig selv kunne gøre sig fortjent til. Men Gud handler dåben og vi tro, at vi kan være børn af ham og være arvinger til det evige liv. Alt Guds bliver mit. Alt Guds bliver mit. Jeg er arving. Og det er det, som gør, at det her med, at Gud er min far, er ikke bare noget, som kan give tryghed og hvile nu her. Nej, det er et billede, som også giver mig evighedsperspektiv. At jeg må få lov til at sige, Gud, tak, at jeg må være dit barn. Tak, at du elsker mig og er min far. Og tak, at jeg derfor må arve alt dit. At jeg må få lov til at leve i evighed sammen med dig. Og det er også det, der giver håb, når vi så møder det uforståelige. Når vi møder de situationer, hvor vi må sige, Gud, jeg har svært ved at kalde dig far, for jeg synes, det er så uretfærdigt. Vi vil også få lov til at hvile i, at Guds børn har også noget fantastisk for øje. En arv, et evigt liv sammen med Gud. Jeg kommer til at love for meget med, at I skulle tale sammen lige efter det her, for jeg har lige en pointe mere. Vi skal nemlig lige læse vers 8, 9, 10 og 11 sammen. Dengang, da I ikke kendte Gud, trællede I for guder, som i virkeligheden ikke er guder. Men nu, da I har lært Gud at kende, eller rettere er blevet kendt af Gud, hvordan kan I så atter vende tilbage til de svage og ynkelige magter? Vil I nu igen trælle for dem? I overholder dage og måneder og tider og år. Jeg er bange for, at jeg kan sige forgæves for jer. Det vi bare lige skal have fat i her, det er, at vi kan mærke, hvordan Paulus igen, han har lige været helt inde ved kernen. Helt inde i frihedsbudskabet. Helt inde i det fantastiske evangelium. Og så kan han bare ikke lade være med at konfrontere galaterne og sige, hvordan i alverden kan I gå tilbage til de svage og ynkelige magter, når I kan få lov til at være børn af Gud. Paulus han konfronterer galaterne, og jeg skal sige til dem, at de er ved at give køb på det allervigtigste. At de er ved at smide det hele væk, fordi de ønsker at klare tingene selv. De er blevet kendt af Gud, de har taget imod evangeliet, og nu ønsker de at give slip på alt det og vende tilbage. Vi er vendt tilbage som trælle, når I nu er blevet gjort til børn. Det er det spørgsmål, han stiller galaterne, og det er det spørgsmål, vi også må stille os selv. Paulus siger, at I overholder dage og måneder og tider og år. Det tyder på, at de vil holde fast i nogle af de her ritualer, vil holde fast i nogle af de helligdage og nogle af de ting, som gøres til krav og siger, det skal man gøre, sådan og sådan skal man gøre, for at kunne være en ret troende. At der bliver sat en masse strikse regler op for, hvordan og hvorledes tingene skal fungere. Og så må vi endnu en gang sige, at det er jo bare galaterne. Men jeg synes alligevel, vi, som vi også har set i andre bibeltimer, må også stoppe op og sige, men hvor er vi selv henne i det her? Er vi en gang imellem ikke også i den situation, at vi vil give slip på det hele? Det lyder bare, når Paulus skriver, at der er der ingen, der ønsker at være træl.
Det kan godt være, at vi tænker sådan. Men en træl får lov til at gøre noget, og får også lov til at vide præcis måske, hvad der kræves. Nogle gange kan det være svært at forholde sig til at være barn, og så kan vi have lyst til, i stedet for at få styr på tingene, og sætte nogle rammer op, så vi kan vide og sikre, så vi kan lave den her kryds- og checkliste til, hvordan og hvorledes. Paulus siger her, vil I virkelig det? Vil I vende tilbage til de ting, når I har fået alt? Når Kristus har løsgjort jer, hvorfor i verden vil I så vende tilbage? Nu kommer det lovet afbræk. Vi får lige 5 minutter til at tale om spørgsmål. Jeg vil gerne udfordre dig til at sætte ord på, hvad er det bedste ved at være Guds barn? Det er vores virkelighed som kristne, vi er Guds børn. Jeg har taget nogle pointer frem, det kan være nogle helt andre ting, I tænker. Men hvad er det bedste ved at være Guds barn? Og så vil jeg også gerne udfordre dig til at tale om, hvordan kan vi fastholde det i modgang? Hvordan kan vi fastholde og se os selv som børn af Gud, og se Gud som vores far, også når det gør ondt, også når vi møder modgang. Så hvad er det bedste ved at være Guds barn, og hvordan kan vi fastholde det i modgang? I får 5 minutters tid nu til at tale med sidemanden, eller begge sidemænd, eller hvordan I vil gøre det. Værsgo. Ja. Jeg afbryder snakken her. Og vi går videre i teksten fra Galaterbrevet. Ja. Vi vil læse videre fra vers 12 i kapitel 4. Og sådan her. Vær som jeg, brødre, for jeg er, som I er, det beder jeg om. I har ikke gjort mig nogen fortræd. I ved, at det var under menneskets skrøbelighed, jeg første gang forkyndte evangeliet for jer, og min ynkelighed fristede jeg ikke til foragt afsky tværtimod. I tog imod mig som en engel for Gud, ja, som Kristus Jesus selv. Hvor er nu jeres begejstring? For jeg kan bevidne, at I gerne har ladet jeres øjne ud og givet mig, hvis I kunne. Er jeg blevet jeres fjende ved at sige jeres sandhed? Det er ikke for det gode, at de er ivrige for jer. De vil have jer for sig selv, for at I kan være ivrige for dem. Det er godt at være ivrig for det gode, og det er til hver en tid, ikke kun når jeg er hos jer. Mine børn, som jeg igen må føde med smerte indtil Kristus har fået skikkelse i jer, jeg ville ønske, at jeg var hos jer nu og kunne tale med en anden røst, for jeg er i vildrede med jer. Vi vender igen her tilbage til den her konkrete situation mellem Paulus og Galatermenigheden. Jeg kan ikke lade være med lige at sige, at jeg slår mig simpelthen på Paulus' første sætning. Vær som jeg. Altså, jeg ved ikke helt, hvad der kan få en mand til at sige det. Enten så har Paulus været meget, meget selvtillidsfuld og selvsikker. Men det er egentlig ikke sådan, jeg oplever ham. Jeg oplever ham, når jeg læser hans brev, som enormt ydmyg. Men måske er det netop faktisk et udtryk for ydmyghed. Eller i hvert fald et udtryk for, at Paulus siger, at han er faktisk klar til at stille sig op som et forbillede. Han siger, for jeg er som I er. Jeg er et menneske ligesom jer, men han tør samtidig at sige, vær som jeg. Jeg kan undre mig, og jeg håber aldrig, jeg håber aldrig, jeg kommer til at sige det så direkte. Jeg synes godt nok, det er et stort ansvar, Paulus han tager på sig. Samtidig synes jeg, der er noget stærkt i det, at han tør at sige, jeg er ligesom jer et menneske, der har brug for Kristus i alt, men samtidig også tør at sige, at se på mig, vær som jeg, ikke fordi jeg er noget særligt, men fordi Kristus er blevet alt for mig, og det ønsker jeg også, at han skal være for jer. Og egentlig lige så meget det, der ligger i Paulus' ord her. Så taler han om, hvordan han kom til dem, og det
lyder som om, at Paulus har været ramt af noget sygdom. Han har i hvert fald trådt frem i yndighed og i svaghed, og alligevel har de lyttet til ham. Ja, han går endda så langt til at sige, at han har haft indtryk af, at de havde været et øje ud for ham. Så Paulus har, da han har været der, virkelig gjort en forskel. Der har virkelig været tale om en vækkelse, hvor folk har taget imod Gud, og det har forandret deres liv. Det kan der ikke være nogen tvivl om, når han skriver det her. Så kommer der en interessant sætning nede i vers 16. Er jeg blevet jeres fjende ved at sige jer sandheden? Paulus siger, at I var så begejstrede. Hvad er der sket? Og så siger han, for jeg taler stadig sandheden til jer, men har det gjort mig til fjende? Her møder vi igen det her fokus på sandheden. Vi hørte også om, hvordan han i de første kilder taler om evangeliets sandhed. Det med at gå lige frem efter evangeliets sandhed. Og igen siger han, jeg taler jer sandheden, og jeg bliver jeres fjende ved det, eller hvad? Er det det, der sker? Og jeg kunne bare lige til at tænke på, at nu starter vi den her dag med at bekende vores tro. Vi siger trosbekendelsen sammen. Jeg synes egentlig, er en stærk måde også at sige, hvad det er, vi holder fast i som sandt. Det kan være en god måde at sige, det er det, vi tror er evangeliets sandhed. Men kan vi ikke også opleve, at sandheden kan give os fjender? Eller i hvert fald, det kan være svært at holde fast i sandheden. Og der synes jeg, at Paulus han bliver her i Galaterbrevet et forbillede også i det, at selv når han møder modstand helt ind blandt de allerstørste, helt af Antiochia, men også helt ind i menighederne, så siger han, at vi må holde fast i sandheden. På samme måde må vi holde fast i for eksempel trosbekendelsen. Holde fast i evangeliets sandheder. Og nogle gange så tror jeg faktisk, at det vil give os fjender. Vi må også bede til, at Gud han må virke igennem sit ord, igennem sit evangelium og nå ud til folk. Og jeg oplever det samme i Paulus brev til Galaterne. Altså, han stiller spørgsmål, er jeg blevet fjender? Men han har også et ønske om, at de ord, han taler, må blive til liv ind i Galatermenigheden. Og så siger han, at de folk, som er i gang med at ødelægge menigheden, de er ivrige, men de er det for sig selv. De ønsker slet ikke at pege på Kristus, men de har egne og egoistiske intentioner. Og så må vi også bare, kan jeg faktisk godt lide, at vi her møder Paulus, som han bliver sådan helt magtesløs, og så siger han, gid jeg bare hos jer. Jeg vil ønske, at jeg var hos jer, kunne tale med en anden røst, for jeg er vildrede med jer. Der står Paulus, han er vildrede med de her mennesker. Og det er også den frustration, vi mærker i hele Galaterbrevet. Hvad er det, der er sket? Hvor ville jeg gerne være hos jer, så vi kunne tale om det her. Så vi kunne få lov til igen at stoppe op for evangeliets sandhed. Og jeg tror bare, at vi har brug for, at vi ind i vores egen sammenhæng, og også i den tid, vi er, også at jeg er nogen, som tør gøre det, som Paulus gør, og tør holde fast i evangeliets sandhed. Tør holde fast i Bibelen som Guds ord. Tør holde fast i de sandheder, vi møder der. Tale dem ind i vores egne fællesskaber, men også ind i det samfund, vi lever i. For også tale evangeliets sandhed. Det sidste, som Paulus har fat i her i kapitel 4, vi skal se på, det er trældom og frihed. Han vender lidt tilbage til det her billede med at være børn af Gud, eller trælle af Gud. Vi skal læse fra vers 21. Sig mig, I der vil være under loven, hører I ikke, hvad loven siger? Der står det skrevet, at Abraham fik 2 sønner, en med trællkvinden og en med den frie kvinde. Sønnen med trællkvinden blev født efter naturens orden, men sønnen med den frie kvinde blev et løfte. Det skal forstås billedligt. Disse kvinder er nemlig 2 prægter. Den ene kommer fra bjerget Sinai. Hun føder børn til trældom, og det er Hagar. Hagar betegner bjerget Sinai i Arabien og svarer til det nuværende Jerusalem, for det lever i trældom med sine børn. Men det himmelske Jerusalem er frit, og det er vores moder. Der står skrevet, råb af fryd, du ufrugtbare, du som ikke fødte. Bryd ud i jubelråb af glæde, du som fik vejer, for den enige kvinde har flere børn end den, der er gift. Men I brødre er børn i kraft af et løfte, ligesom Isak. Men ligesom han, der var født efter naturens orden, dengang forfulgte ham, der var født efter åndens orden, sådan også nu. Men hvad siger skriften?
Ja, denne trælkvinde og hendes søn bort fra trælkvindens søn skal ikke arve sammen med den frie kvindes søn. Så er vi ikke børn af trælkvinden, brødre, men af den frie kvinde. Til den frihed har Kristus befriet os. Stå derfor fast, og lad ikke alle tvinge under 30 år. Vi får her sat endnu et eksempel på. Paulus prøver endnu en gang at beskrive og forklare, hvad er det, der er på spil i det her. Og han hiver igen fat i Gamle Testamente, også igen fat i Abraham. Man kigger nu på Abrahams 2 sønner, Hagar og, Ismael og Isak, altså sønnerne af Hagar og Sara. Hvad er forskellen, siger Paulus? Jo, der er den forskel. Ismael bliver født, at han er søn af Abraham, men han bliver født på menneskelig vis. Og han er derfor, siger han, et billede på loven, på den pagt, som vi får i Moseloven. Og overfor det stiller han Isak, for hvordan blev Isak født? Jo, han blev født af en kvinde, men født ved en åndelig indgriben, ja, ved et løfte. Det var Gud, der greb ind. Vi hører jo i Gamle Testamente, hvordan at Gud kommer til Abraham og siger, at han skal få et barn, og vi hører, hvordan Sara ler. For det kan ikke lade sig gøre, men det sker. Gud griber ind, og Isak bliver født. Og det bruger Paulus her som et billede og siger, at det er det samme virkelighed, vi har her. At ligesom Ismael var søn af træden, og Isak den frie søn, på samme måde så er der muligheden for at leve under loven og holde fast i den og tro på, at vi kan klare os selv. Men der står vi som trælebørn. Men derimod har vi muligheden for at sætte vores lid til løftet om det, Jesus har gjort det nok, og så stå som frie børn. Vi skal også lige bemærke her, Paulus han er altså hård ved jøderne. Han kommer også her og siger, at det svarer til det nuværende Jerusalem, for de lever i trældom med sine børn. Paulus tænker virkelig op også som en jødedom, og han har også været en provokerende skikkelse ind i det, og siger, at det er trældom, de lever i, når de holder fast i jødedommen, når de ikke ønsker at tage imod Jesus som Kristus. Men han siger altså, hold nu fast i det. Så er vi ikke børn af trælkvinden, brødre, men af den frie kvinde. Det bliver igen for Paulus et enten eller. Enten så stiller vi os der, hvor vi siger, jeg vil klare mig selv. Jeg vil gøre det selv. Jeg vil klare mig selv. Og så stiller vi os som trælkvindens søn. Og så hørte vi i går om, hvordan så står vi under forbandelse. For det kan vi ikke. Eller vi kan vælge at tage imod Kristus og alt det, han har gjort. Så kan vi blive gjort til børn af Gud. Og dermed være børn af den frie kvinde, af Sara, og blive frelst med løfte. Som afrunding på dagen vil jeg bare lige vende tilbage til det billede, jeg også hævde frem i den allerførste bibeltime. At det, som Paulus prøver at beskrive, på at forklare Galaterne, på at forklare os, det er den retfærdighed. Troens retfærdighed er en passiv retfærdighed, som vi ikke selv kan frembringe, men som vi ligesom jorden må tage imod regnen, må vi tage imod passivitet, den retfærdighed, som vi får ved tro på løftet om, at Jesus her ved at sætte vores lid til, at han har gjort alt for os. Det er der virkelig frihed i. Nu her skal vi slutte med at synge en sang sammen, som vi faktisk sang i forgårs til vidnemødet også. Nu må du blot være barn og ikke tjener. Jeg tager også fat i det her med at være barn af Gud. Og det, som jeg særligt godt kan lide ved den, det er det her med, og det er en dimension, vi slet ikke har noget at stå op for i dag, men det med at være barn af Gud er også noget, vi må tage ind i vores liv. Og sige, Gud han er faktisk, jeg er ikke først og fremmest en tjener af Gud. Det er rigtig nok, at Gud han kalder mig til et liv, en tjeneste for ham, men jeg må også først og fremmest få lov til at være barn af Gud, leve i total afhængighed af ham. Nu må du blot være barn og ikke tjener.
ja, det må også bare sådan være bønnen og afrundingen for det kapitel her i Galaterbrevet, om vi bare får lov til at stoppe der og leve der og sige, lad os nu blot være børn. Børn af Gud, tage imod det, som han giver os. Leve der som børn af ham. Vi vil bede sammen. Kære himmelske far, jeg beder dig om, at vi må leve i den her virkelighed, du har vist os i dag. Leve som børn af dig. Gud, tak, at du lover os, at vi dermed også er arvinger. Gud, det kan vi ikke begribe. Gud, jeg beder dig om at